Nogle steder endda 7:30. Det bredte sig så til resten af landet, og ved middagstid, ja, så var klokken 12 i hele Danmark. Eftermiddagen, ja, mellem 13 og 15, der gik der faktisk 2 timer. Men det gik så lidt over, og efter en times tid, ja, så var klokken 16 i hele landet. Undtagen herovre på Bornholm, hvor klokken var 4. Lige nu, ja, der er klokken 22:30. Den kan gå hen og blive 23, måske lidt mere, inden vi får et omslag, og klokken går i 0. Men lad os se lidt på, hvordan det så ud i Europa i dag. Ja, nogenlunde det samme som i Danmark. I Berlin ved middagstid, der var klokken 12. Rom det samme, og i England, ja, der er de jo en time bagefter. Og så herovre ved Moskva, hvor de har en hård vinter lige nu, ja, der er de altså en hel time foran. Men så prøv at lægge mærke til det her område nede her ved Biscayen og det nordlige Spanien. Der målte man i eftermiddags op til klokken 17 og klokken 18. Og de seneste meldinger siger faktisk, at de regner med at nå 24 omkring midnat. Og så skal jeg minde om, at det er i weekenden, at vi skal stille vores havestole tilbage til derfra, hvor vi har taget den. Ellers så bliver det altså sagt. Efter weekenden, ja, så er der altså en lille risiko for hverdag. Der kan dukke en helligdag derop, anden påskedag, pinse måske, men de er jo sjældne på den her tid af året, så må ikke det bliver hverdag. Inden vi slutter, så skal jeg huske at minde om vores e-mail-service. Spørg om klokken. Har du et spørgsmål til, hvad klokken er, ja, så send det til klokken@tv2.dk. Tak for nu.